Yes, god aften. Jeg har lige spist min medisterpølse, skal lige køle lidt mere ned, inden den skal lige i køleskab. Jeg har lige lavet en, jeg har lige læst om en mærkeligt romansk tank fra 2. verdenskrig. Jeg lige vil lave en lille video om. Der tæller vi sådan om 7-8 minutter. Jeg har så læst om det en time på engelsk. Men det er sådan mærkeligt, jeg synes så mærkeligt ud. Så tænk bare, ved du hvad, nu læser vi om det. Hvis jeg ikke gør sådan noget der, så får jeg så aldrig læst det. Jeg har over 2.000 PDF-dokumenter, så jeg kommer aldrig til at læse. Men det synes jeg så altså lidt mærkeligt ud, den ligner sådan en for 1. verdenskrig. Den hedder en Marshall, men det er så Marshall på engelsk. Det skal så være Marshall på rumænsk. Men det er sådan en lille tank destroyer med en kanon på til at skyde sådan nogle light tanks. Den er altså fra Rumænien. Jeg vil godt klare over, at Rumænien, de var en del af de der aksemagter. De var, Rumænien var en støttet Nazi-Tyskland. Rumænien støttede Nazi-Tyskland sammen med Italien. Jeg har ikke fået tid til at læse alt det der. De der aksemagter, det var vist Nazi-Tyskland og Italien. Og så åbenbart Rumænien også. Jeg ved ikke, hvem mere har været med. Tyskland. Rusland, Sovjet var jo imod Nazi-Tyskland sammen med England og USA og sådan noget. Og jeg tror, Japan var med Nazi-Tyskland. Japanerne var med tyskerne også. Men den er sådan en mærkelig, den er ikke sand, den er kun 1,5 meter høj. Bygget, den kom aldrig i produktion på grund af russerne, de invaderede Rumænien dengang i 2. verdenskrig. Så det er nogle, men det var kommet, det var lige før, den var kommet i produktion. De nåede at lave 6-7 prototyper. Der skulle meningen, de skulle have lavet 1000. De skulle have lavet 1000 af de her. Der skulle sidde to personer i. Det er sådan en til at skyde vejer cirka 8,5 tons til 9 tons. Og 200 liter brændstof. Så en 120 hestes motor, der hedder Hotchkiss. Og så sådan en 75 mm kanon på. Så kunne køre 50 km i timen. Men Marshall, det er rumænsk for Marshall. Det er så Marshall, det er sådan en militær rank. En høj militær rank, man bruger i USA, tror jeg. Marshall. Og den er sådan en meget lille en. Rumænien, de havde deltaget i Tyskernes krig med nogle R1, R2, R55 tank. Jeg har ikke kigget på de linker nu. Jeg skal lige kigge linksene igennem. Men det er sådan en sjov en der, og tyskerne, den er blevet præsenteret for Hitler. Hitler har set den. Han fik set blueprints sammen med nogle af tyske nazister, højstående nazister, var ude og kigge på den også. Så den ser sådan ud, sådan en Marshall Tank Destroyer her, der er kun 1,5 meter lang, der er 1,5 meter høj. Så det er sådan en 75 mm kanon med lavfødder, så to sæder i. Så noget radio og sådan nogle ting. Men hvorfor jeg bruger en time på at læse det, det ved jeg ikke. Men det gør jeg nogle gange sådan nogle ting, fordi jeg sidder nok for meget alene hjemme i min lejlighed. Så jeg har downloadet mange hundrede mærkelige PDF-dokumenter, der tager mig flere måneder. Der er sådan en tysk en, der hedder Hetzer, som ligner den der. Så der er sådan en masse links. Så det er så den prototyp M00. Så gennemgår man. Der var så først en 122 mm kanon på. Den ændrer de til en 75 mm kanon. Der var også noget maskingevær og sådan noget på.
Og så er der en lang historie, men der er jo et stort dokument. Det har taget en time at læse det. Så er der den der prototype M01 og 02 og 03. Hvordan de fortæller, at de gjorde armene lidt tyndere. Og hvordan de har bygget noget, så det prototypen 0M4. Det er sådan nogle militærhistorikere, der skriver sådan noget, som nærmest forsker i sådan noget. Forsker i militærkøretøj og sådan noget. Det er derfor, at det er så uspecificeret, så mange numre og tal og stednavn og sådan noget, fordi det går de helt op i sådan noget. Men jeg synes, det ser lidt mærkeligt ud, synes jeg. Det ligner sådan en hjembygget, en der står og lader der, og nogle jernplader, de er lige knaldet op der. Så det ligner i hvert fald ikke nogen af de andre tanks fra dengang. Der har vi den lidt sådan prototyp 05 og 06. Og de gør den så lidt bredere og længere. Og så fjerner de side. Det ligner sådan en Lighthouse tanks. Men at det var meget lavt, de kunne godt give rænderne, kunne godt lide den. Og så var den altså ved at komme i produktion. De skulle lave 1000 af dem. Det var ved, at så der var en fabrik, der blev bumpet et andet sted med nogle motorer, der skulle laves. De var i gang med at lave en serie med 10. De var almost complete serie 0 med 10 prototyper med 10 stykker. Hvor de bruger den der 120 hestes motor. Så der er en oversigt her. Der er så de 6 prototyper, der bliver de så alle mestre. Der er ikke nogen, der eksisterer mere. Så med det er jo så Rumænien, der har lavet sådan en. Det tror jeg ikke, der er nogen danske YouTuber, så vil jeg også lave en til anti-aircraft. Tror jeg ikke, der er nogen danske YouTuber, der har lavet en video om den her rumænske tank her. Det er der nok en grund til, at nu er der TV-avisen lige om lidt. Der har været voldsomt jordskælv i Tyrkiet med over 2.000 døde, både i Tyrkiet og i Syrien tæt på. Så det vil jeg lige se. Det var ganske forfærdeligt, jo.